i dag. Ah, you're so fucking here, oh daddy. Oh my god, daddy. Nu hvor Jeppe han desværre ikke kan være til den her gudne weekend, så er jeg altså den eneste single blandt alle de her flotte fyre, de står altså bag kameraet lige nu. Og derfor så tænkte jeg, til den her weekend, der skal vi altså have gudne lidt ud på dyb vand. Derfor skal vi altså lave en, hvor godt kender gudne deres kærester. Med mig i dag, der har jeg altså Jonas, tror jeg. Bud ham velkommen. Som har kæresten, der hedder Anna. Hun hedder Anna. Anna hedder hun. Mads Golle, som er kæresten med Caro. Sweet Caroline. Oh, oh. Tobias White Møller, som er kæresten med Camilla. Velkommen til Camilla. Camilla. Benjamin Manal, som er kæresten med Celeste. Vindfart. Celeste gør det. Bedste. Vi har min bror Elias, som er kæreste med Alberte. Kom ind for. Og du, yes, man. Kom så, skat. Kom nu. Det, der simpelthen går ud på den her video, det er, at jeg er altså host i den her video. Det vil sige, at på skift, der kommer gulden altså herop og sidder foran mig. Så har jeg altså været inde og skrive lidt med alle guldenes damer. Skrive nogle spørgsmål. Jeg har skrevet meget sødt og pænt og uden smileys eller noget. Det er helt iskoldt. Jeg vil bare sige, at Karo, hun lavede et hjert til mig. Jeg siger det bare. Jeg har i hvert fald skrevet 5 spørgsmål til hver af Gunners kæreste her, og de har så givet mig et svar. Så stiller jeg spørgsmålet til drengene, og så skal de altså svare rigtigt på deres spørgsmål i forhold til, hvad deres kæreste mener er det rigtige svar. Prøv at starte. Hvis du kan subscribe til kanalen, husk at gå ned her på den røde knap og trykke abonner. Hvis du gerne vil have flere videoer på Gunners, husk at like den her video her. Skriv ned i kommentaren, hvem du hypper mest på, og i hvert fald, er du klar, drøjer? Godt. Drøjer. Hvad er Annas yndlingsfilm slash serie? Nu er det jo sådan, jeg må så også, det er altid mig, der får lov til at vælge filmen, som jeg aldrig ser noget i hendes genre. Jeg vil sige, jeg tror, jeg kan svare på det der. Jeg siger, jeg kan godt sige, hvorfor bagefter, så tror jeg ikke, han så dårligt. Tænker, det eneste, hun sidder og laver nogle arbejder, så ser hun altid det der Grace ved verden. Det var også det, jeg vil sige. At Tonics, du ved sådan noget rigtig ulækkert, hvor der er blod og sådan noget. Hvad gælder du? Grace ved verden. Grace ved verden. Det er rigtig drøjer. Yes, tak, drøjer. Hvad er Annas livret? Den burde være nem, hvis du kender din kæreste, tror jeg, så altså, kan jeg prøvede at oplære hende med mexicanske pandekager, men det gider hun ikke ad. Hun spiser sådan noget mærkeligt mad. Tror det er en pasta, noget pasta, nej, tapas. Jeg gætter på spansk tapas. Hun gav et meget kompliceret svar, men generelt bare asiatisk. Det er slet ikke rigtigt. Hvor mange huller har Anna i ørerne? He has in the first call. Hvor mange piercinger har hun i ørerne? Begge ører. Det er første halvleg, Oscar. Det er sgu. Oh my god. Det er der ikke nogen mennesker, der ved. Det er jo ikke sådan, jeg sidder inde og går i seng og tæller ind til øret. Jeg tror, hun har... I er kærester, ikke? Du kan vide sådan noget. Jeg tror, hun har 2 huller i hver øre. Du gætter på 4 huller i alt. Det er rigtigt, drøm. Det er rigtigt. Ja, okay. Hvad er Annas yndlingssang? Yndlingssang? Ja. Skal jeg et bud, tror jeg? Har du noget bud, eller så kommer svaret? Nej, vi siger 50 Shades of Grey. Ja, godt. Ja, så tror jeg. Hans yndlingssang i PT er Cars Outside, men generelt bare deprimerende musik. Hvor blev Anna født? Er det noget, der hedder det? Nej, Nykøbing. Vi har været på Nykøbing sygehus før. Nykøbing Falster sygehus, der er hjemme brækketåren. Det er rigtigt, tror jeg! 3 ud af 5 rigtigt, det er stærkt, det der, tror jeg. Ja, der kommer til Mads, velkommen til. Jeg ved, jeg får sådan noget helt fuck, jeg får 0 rigtigt eller sådan noget. Hvad er Kaos yndlingssko? Altså mærke eller model eller... Lidt det hele. Det kan du ikke sige jo. Okay, mærke. Bare kom bro, mærke. Det skal du vide jo. Ja, en model. En type model. En type sko. Godt nok, du er hendes kæreste. Du burde da vide, hvad for sko er så yndlings. Siger støvler, altså støvle. Det er en støvle, ja. Har du køks, en gummistøvle eller hvad? En støvle? Ved du ikke, en støvle er eller hvad? Jo, en ridstøvle. Det er mange ting. Jeg ved det ikke. Det er et lortespørgsmål. Okay, godt nok. Hvad fuck står der der? Hun har skrevet en Chelsea boot. Det er en støvle uden snørbånd. Oh! Det var også det. En halv point. Halv point til Mads. Det spørgsmål alene er svært. Alle drøjer sig sammen, mand. Du må få svaret, når Karo kommer hjem. Nej, det er jo dig, der stiller spørgsmål. Hvor høj er Karo? Præcis. Præcis. Ved du ikke det? Han ved ikke engang det. Hun er 1,69. 1,72. Okay, den er tricky. Er du klar, Mads? Du har et halvt point. Du kan godt gøre det. Kom nu, jeg tror på dig. Hvilken farve er Kaos tandbørst? I bor sammen. I børster tænder sammen. Mads. Jeg har jo mange tænder stående i et glas. Min er blå. Kaos, den er grøn. Den er hvid og grøn. Du får et point. Det er godt, Mads. Busse, stærk Mads, 1 point. Hvor mange lande har Kau rejst i eller til? Okay, lad manden tænke. Nu tæller han. Altså Sverige, Norge til eller sådan noget. Vi har også været der. Vi har 8 sammen. Mit gæt, det er 11. 11 lande, 11 forskellige lande. Det rigtige svar er 19 lande. Det var også bare, altså det er jo et sygt spørgsmål. Hvad hedder Kaus fætter? Marius. Rigtigt! Let's go! Yes!
Yes! Yes! Du tager 2,5 point her. Det er jeg færdigt. Må også sige, kvaliteten af mine spørgsmål var langt sværere, men jeg tager 2,5. Er du klar? Jeg har 5 varme spørgsmål til dig. Hvad er Albertes yndlingsferielokation? Hvor tager de på ferie, familien? Nej. Det er Italien. Italien? Det er rigtigt. Yes! Tak. Yes! Hvor høj er hendes snapscore? Er det fra 0 til 500.000? Jeg synes, at han må kun have en forkert. Er den fra 0 til 500.000? 500.000 til 1 mil, eller 1 mil plus? 500 til 1 mil. Det er rigtigt. Så der er 2 point til Elias, den er snapscoren app, hvis I gerne vil vide det. 788.000. Hvor mange tatoveringer har Alberte i alt? Fuck, okay. Den burde kunne. Den er faktisk forholdsvis nem, den her. Hun har 3 på armene, så har hun 1 på ryggen, 2 på ryggen, så er det 5, hvor hun har 5 tatoveringer. Hun har 6. Fuck! Nej, jeg skulle lige til at sige det, mand. Du er helt væk. Hvordan kan du gætte forkert på den? Hvad er Albertes celebrity crush? Det er... Har du bud? Bare skyd. Gør noget. Du ved det jo ikke. Du er ingen idé. Okay, du har aldrig hørt navnet før. Kan jeg sige. Westwick. Fuck er det? Ed Westwick. Okay, der kommer lige billeder op af mig her. Det forstår jeg slet ikke. Hvad er Albertes go-to på Mac'en? Nu arbejder Alberte på McDonald's og ved Fields. Den er meget vigtig, du kan den her faktisk. Det er... Hvad fuck er det hedder, mand? Jeg kan ikke lide den burger nemlig. Nej, du må ikke hjælpe mig. 4. Det er heller ikke en salsa. 3. Det er en... 2. En. Mac. Skal jeg svare, Elias? Kom. Det er halv point for Mac. Det er den der burger, hvor det er ikke en... Det er ikke godt. En, forkert! Det er tasty cheese uden løg. Lige præcis! Lige præcis! Tasty cheese uden løg! Tobi, er du klar? Ja. Er du nervøs? Jeg er fucking nervøs. Hvor mange får du rigtigt? 1. 1. Hvor mange forskellige kæledyr har Camilla haft? Bro, hvad mener du? Okay, hyper mange lande, bro, men den er svær. Ja, det er svært. Du skal nævne dem. Hund, kat, høns. Et lam eller en ged, jeg ved ikke, om de har. Jeg tror, jeg siger et lam. De har haft et kælelam, der gik rundt indenfor. Har jeg sagt hest? Nej. Okay. 8-9. Jeg har haft 9 forskellige. Du får et halvt point for den her. Jeg synes, det er godt gået. Det er godt gået. Har I haft? Prøv lige at nævne dem igen. Hund, kat, geder, får, høns, kaniner, grise, heste og ænder. Et halvt point her, Tobi. Det er okay. Det er okay. Jeg er faktisk rimelig stolt over den her. Hvad er Camillas yndlingssnack? Den er også forholdsvis nemt. Ja. I nogle snacker derhjemme. Det kan være. Det er chips. Det er chips. Ja. Det er rigtigt, Tobi. Tak. Chips med dip står der. Nogle af dem er svære, nogle af dem er lidt nemmere. Jeg kan heller ikke spørge, hvad er hendes BH-størrelse. Det er ikke passende i den her video. Men jeg havde tænkt mig at gøre det. Men... Hvor gammel er Camillas mor? Hun er 50. 50 lige på? Det er dit bud. Du vil ikke have en ekstra overvejelse? Godt. Det er rigtigt. 50 år. Stærk, Tobi Lobe. Hvad kan gøre Camilla rigtig irriteret? Hvad bliver hun rigtig irriteret over? At jeg lever, det er et godt bud. Det er, hvis jeg ikke har overholdt aftalen. Det er et rigtig godt bud. Det er desværre forkert, Tobi. Hun har altså svaret til mig, at når folk laver irriterende lyde, som at smaske, eller laver høje lyde, irriterende lyde. Ej, det fik du ikke godt, Tobi. Du har svaret 2,5 rigtigt. Så det er halvdelen indtil videre. Hvis du skal op og ligge på 3,5, så skal du svare rigtigt nu. Ja. Godt. Hvad for noget make-up bruger Camilla mest? Hvad er hendes go-to? Hvad er hendes everyday? Hvad er hendes everyday? Selvom hun skal ligge på sofaen og spise chips med dip, hvad tager hun så på? Jo, når hun skal på arbejde, så gør hun lidt andet lige hurtigt. Ja, og hvad gør hun der? Hvad er det? Hvad hedder det? Jeg siger, hun bruger mascara. Mascara? Det er rigtigt, Tobi! Yeah! Det var så lidt. Det er skide godt, Tobi. Det er rigtigt. Yes! Nej! Okay, godt. Vi har altså fået Benja sidste mand i den varme stol her. Og Benja, er du klar? Hvad er Celestes drømmejob? Jeg tror ikke, hun har et decideret drømmejob. Så jeg tror mere, det er en form for stilling eller et ansvar. Så jeg vil sige projektstyre eller projektledelse. Måske inden for noget marketing eller sådan. Det er fandme spot on, Ram. Hun har skrevet marketing og projektledelse. Okay! Jeg kender dig, min skat. Hvad bruger Celeste flest penge på? Det er enten mad eller tøj. Ja, mad. Du siger mad? Bestille mad. Bestil mad. Hun har altså svaret til mig. Mad og sko. Så du får et point for det? Det var det, jeg sagde. Det er halv point. Halv point. Jeg synes, det er mad og sko. Jeg må kun svare én. Men ja, jeg giver et point for det. Jeg synes, det er godt svaret. Mad er det rigtige svar. Hvad er Celestes dyreste item? Hvad er det dyreste, hun ejer? Det er hendes forlovelsesring. Hun har skrevet til mig. Det er min forlovelsesring til 30.000. Stærk! 3-3! Benja, hvad fanden du er i? Okay. Hvor mange sportsgrene har Celeste gået til? Ja, så kører vi. Så kører bussen. Du behøver ikke nævne dem. Du skal bare nævne, hvor mange. Hun har ikke gået til mange sportsgrene. Nej, men hvor mange? Hun har gået til... Jeg bliver nødt til at sige 2. Hun bliver nødt til at gå til 2. Det er 3. Det er forkert. Det er 0. Hvad? Du
du er den vildeste, du skal. Hun har ikke gået til nogen sportsgren. Hun skriver til mig, at den eneste sportsgren, må jeg lov at kalde det, det er shopping. Den her, den er absurd nem, så jeg vil gerne have, at du får 5 sekunder til at svare. Okay. Hvad er Celestes yndlingsdyr? 5, 4, 3, 2. Hund. Det er ikke en gunner! Godt, så vi fandt altså ud af, hvem der kender sin kæreste bedst. Det bliver altså Benja den her omgang. Tillykke, Benja! Tusind tak til alle gutter, I klarer det super godt. Tusind tak til alle kæresterne, der gad at deltage i det her. Det er vi super glade for. Vi er nogle heldige tøser derude. Drengene her, det er de bedste i verden. De er altså også nogle heldige drenge. Verdens bedste, så, vi giver noget kærlighed derude, det skal vi huske. Og i hvert fald, det var alt herfra. On the wings of love, fly with